Hej YouTube! I dag vil jeg vise min server bare sådan til idéer til Minecraft, hvis jeg bruger for nogle idéer, hvis I sidder på Minecraft, og jeg ved ikke, hvad jeg skal lave. Hvad hedder det? Det her, det er på en måde sådan, det er uld, og det er tutebox og bøger, ja, jeg ved. Og så skulle det ligne sådan en fladskærm, jeg ved, og så kan I sidde her og glo. Og så, ja, så går vi ned 2 sekunder. Så herude er der basic. Bare sådan en iron box, og så sådan ting der, og så en ting der, og så kan I, skrue op og ned, eller, ja, I ved. Kan du så skide, eller hvad du vil. Her er der en håndvask. Brusbad. Jeg tænker nok, hvor fanden er den der lige for, men det er sådan, den holder på vand. Hvis jeg tager den derfra, så går vandet ud. Det er nemlig derfor, den er der. Jeg prøver at gå udenfor om lidt, så I kan se, hvad jeg har lavet. Men dobbelt cushing. Og så chests, du kan putte dine ting i sådan. Eller hvem er det, du er sammen med? Hej Mike. Hvordan går det, Mike? Og det her, det er mit køkken. Køleskab. Og kogeplade. Ja, jeg ved godt, der er ret mange, men fuck det. Jeg bliver nødt til at lægge på. Og chests og sådan lidt. Ja, jeg har lige en ven på, så vi skal lave noget. Prøv lige at gå udenfor. Altså, så klammer jeg lige så hurtigt. Og bare sådan en vej. Det var det, jeg lige vendte i. Det er mit hus, og det der, det er en restaurant af en art. Og ja, det er, læserum, bedre kendt som, en chartrum, men sådan, hvor du kan opgradere din våben, så du, når du slår på monster, så begynder de at gå i ild og sådan noget. Flammer, du ved. Det er lidt fejl det her, men det lukker mig. Så var bare lige, jeg keder mig. Og så lavede bare sådan en lukker med lava i det. Her vil jeg vise min hvordan jeg bygger den. Har sådan en bro. Undskyld larmen, det er min ven. Hold kæft, mand. Det var mig, der skulle sige det, din app. Ej. Hvad hedder det? Det er min ven, han er også gang med at lave en video. Vi sidder sammen, vi skulle vel bare lige prøve, altså. Og hvis der er, I ser den her video, så prøv lige at subscribe den, ikke? Bare sådan, du ved, sådan sjov, ikke? Og nej, jeg er ikke nogen københavner. Hold kæft derovre for helvede. Hold kæft, mand. Siddeplads til restaurant. Jeg kan sidde og flere pladser. Nå, for satan, det regner udenfor. Godt være. Skal ud bad. Nå. Her. Der kan du så sidde og spise sådan lidt, du ved. Og her. Og så her. Sejltur hele Kingdom in Diamond. Der er en, der er betalt, så den prøver vi lige. Jeg ved godt, det ikke er særlig godt, men altså det var det. Jeg har brugt et stykke tid på det, men hvad hedder det? Fuck nu det ikke. Arena vinder at få 10 diamond. Fuck. Okay. Niveau 1. Ja, nu går den stykker. Nej, det gør den ikke. Nu gør den. Hvad hedder det? Det der til en af mine venner, fordi vi spiller online den her server. Den af mine venner, han har lavet den her pis, der er ikke egentlig ikke glo på det. Det er skidegrænt. Og så herovre i sådan en lille landsby, der er ham jeg sidder med, det er ham der har lavet det her. Altså det er okay, men
Altså, han kan godt gøre det bedre, men han keder sig lidt, og så. Bare sådan, huset ved. Her er sådan kødting. Han siger, det er en monster spawner, men jeg siger, det er en ko-spawner. Sætter du bilen på online, så kan jeg komme ind? Du ser. Og det regner med køer. Her er det kraftigt sådan en pæs. Ja, du ser. Åbner lige. Nå, what the fuck, der er hul nede i bunden. Ja, det ved jeg godt. Ja, som I kan se dernede. Hans navn, det er så Steffen. Og hvad fanden laver du derovre, din abe? Men det ved jeg ikke. Kæft, du er mærkelig, mand. Jeg lapper lige hullet lidt. Lapper. Ja. Kæft, du er mærkelig. Undskyld, at jeg bruger cheat, men ja, sådan er det. Jeg elsker at bruge cheat. Et lille hus, det fandt der. Altså, cheat, det skal der jo være plads til, selvfølgelig. Ja, noget af min mur, det var også forsvundet. Hvorfor det? Muren? Der var sådan 3 huller. Det var ikke meget. Lukas, han spillede i går, da jeg var ude i bad. Fuck ham. Og han er så wanket, mand. Så har jeg spillet pik i det der ude af bad. Jeg kommer ind og spørger, hvad han laver. Så jeg har spillet pik. Ej, hold nu kæft. Og han er lige der kom ind, mand. Der er lige lukket red-type ned og så er han næsten med pikken frem helt op i skammen. Og kraften ud der. Ja. Men det var så mit lille ting world. Der kommer flere videoer, hvor vi leger sådan lidt. Altså bare sådan just for fun, you know. Det er bare sådan en lille verden, jeg lige at lave. Bare sådan idéer, hvis I nu keder jer af. Fuck. Nå, men det er orden. Vi ses YouTube. Husk at subscribe. Moin.